navn, velkommen til den her video. Det bliver lidt en hurtig video det her, fordi at sidder Raymond herinde, så om der er nogen, der godt vil trade med mig, de kan, jeg hedder Dino 103644, og jeg joiner lige på min old her, og I kan bare skrive i kommentarerne, hvis I har noget offer eller noget. Kan vi se, det her det er min old, Los Mobilis, sådan noget, eller Ketchup og Shootup, eller Grande, Los Combination, Los Burritos, Los 25, 210 mil, Trippies Radius i Strawberry. Så bare skriv ned i kommentaren, om I vil trade for noget af det her. I kan også lige se det indenfor, hvis I hellere vil det. Og så håber jeg også, at I har haft en god jul. Jeg hedder Dino 103644. I kan skrive jeres offer i kommentarerne. Så jeg vil bare sige tak, fordi hvis I så med så langt her. Vi ses!